Okay, så folkens, og velkommen til en ny video. I dag der skal vi ind på Tingle. Men der skal ikke en udlæg. Jeg var lidt fuld, og så kom jeg kørende med rigtig meget fart. Og så er det så galt. Og så er jeg så bare blevet der. Så lad os gå over til det side. Og jeg er rocker. Ja, hjernen helt på. Drej op. Altså jeg kender ikke Tingle. Så også der bare. Er det her et shop? Nej. Hvad gør jeg så? Så lige. Nej. Nå okay, det er okay. Au, det sagde til du skal ikke slå mig. Så det det? Jeg er ikke det. Jeg tror til morgen. Shoppen. Det er heller ikke shoppen. Kan du ikke gøre noget? Kopflætten. Au. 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 Ja. Okay, en, to, tre, lad os det. Den shop, den kan ikke være. Der er en lille shop. Ja. Jeg bare købe det. Men og så tænker jeg bare, at det er en så det her. Så er det og en toilet. Jeg kan finde noget herinde. Okay. Det giver mening. Rigtig meget. Det. Men lad os bare komme ned i den der minus, og så se, hvad man kan få der. Der er ikke så mange indhold. Ja. Okay, jeg kan ikke lide at tage en minus. Undskyld. Ej, det er helt vildt. Altså, kan man bare hugge? Jeg vil sådan gå efter kul og sådan noget. Og jern og... Så lad os lige hugge. Små. Og må undskylde, at jeg har lagt en video ud i så lang tid, men det må jeg bære over mig. Skal vi så bare hugge? Eller det er bare en hugge. Ja. Det tror jeg er meget værd. Det håber jeg. Fordi det er så, hvorfor kan vi bare tjekke den ude. Og ned. Eller herovre. Altså vi er nede i den her. Jeg tror ikke selv, at vi kan putte den af. Men jeg håber, at det ikke stadig. Så kan det være
Jackie Wilson. Mit første år skaffe en stille hurtigt. Og bare lige fugt. Jeg tror faktisk, det er sådan her, så lige op. Det var ikke godt. Så ja. Jeg synes det er ikke godt. Nej, det er sådan. Okay, man kan godt shift. Lige nogle meter. Det er fedt nok. Så skal jeg bare lige se om okay, jeg vil spørge om ham der, han vil løse dig. Hvad er det? Ja. Det er en straffer. Ja. Okay, så er der ikke så endnu. Jeg skal bare komme videre. Og jeg tror, at det laver en julekalender. Det kunne jeg også sige. Okay, jeg ved ikke, hvorfor det er fint. Okay, jeg tror, det er ikke kun mere. Det er fint. Det bliver ikke sådan. Okay. Nej, ja, det er sådan. Men jeg tror i hvert fald ikke, at det er sådan. Okay.